Sådan, så tror jeg, at vi skulle være klar til quiz. Og jeg skal lige tjekke, som sædvanligt, at alt er ok ude hos jer også. Og det betyder, at det lige, jeg lige går et par sekunder, før at jeg er helt på. Jeg kan i hvert fald se, at de første begynder at komme på, så det ser ud som om, at, at tingene er, som de skal være. Men jeg vil som altid godt lige tjekke, at alt er ok, også at jeg kan svare på jeres spørgsmål i chatten. Og lad os prøve at se. Oh. Det driller lidt. Det driller. Nå. Men i en år. Søgeresultat. Quiz. Direkte. Jeg er på. Og der er underkøbet en lille forsinkelse i dag. Jeg skal lige se, Claire, du har skrevet til os på chatten, fordi vi har jo kørt den her som en offline challenge, så I kunne både være med, hvis I ikke havde lyst til at være med live, men at I også havde mulighed for at køre den direkte igennem appen. Eller sådan set bare via, hvad hedder det, det lille link, vi har lagt ud på YouTube og hvad hedder det? Instagram. Nej, YouTube. Instagram og Facebook. Og Claire, du har skrevet, at det var dig, der vandt. Det vil sige, at jeg går ud fra, at det er dig, der er Mighty Dolphin. For jeg mener, at det var den, der stod til at vinde. Jeg kan nemlig se, at den person ikke har angivet en e-mailadresse, fordi spilleren er under 16 år. Så Claire, hvis det er dig, som er Mighty Dolphin, så er det rigtig fint, hvis du gider at sende et et screenshot af det, fordi så har jeg nemlig din, dine kontaktoplysninger og kan sende præmien afsted. Men jeg vil selvfølgelig godt have noget dokumentation på det. Det var egentlig også derfor, vi satte en e-mailadresse ind i den der challenge. Det var så, vi kunne række ud til jer, hvis I vandt den her offline quiz. Vi har prøvet at gøre det lidt anderledes den her uge, fordi at vi jo har kørt den her selve quizzen, spørgsmålene til quizzen i dag, har egentlig kørt fra onsdag af i den her uge. Der blev quizzen annonceret på Facebook og Instagram, fordi at vi kunne konstatere, at det var nogle gange lidt svært for jer at være med her lørdag formiddag. Jeg tænkte, okay, lad os prøve at køre den, lad os køre en, hvor man bare kan deltage, når man har tid og lyst til det. Og så kører vi selvfølgelig vores standard quiz her om lørdag formiddag, hvor jeg så kan konstatere, at der kommer til at være rigtig mange med i dag, og det er super dejligt. Ja, det kan være det, fordi at I måske kender spørgsmålene og svarene på forhånd. Jeg ved det ikke. Ikke desto mindre, så er konceptet jo sådan, at jeg stiller spørgsmålene live via vores kanal her, og du sidder derhjemme i stuen og svarer på spørgsmålene, og det gør du via din Kahoot-app. Eller hvis du ikke har en Kahoot-app, så kan det også være, at du bare har en Maneno-app måske på din iPad installeret. Fordi så har du i hvert fald mulighed for både at se min video og svare på, på spørgsmålet direkte ind fra appen. Hvis du ikke har en iPad eller en Kahoot-app, så kan du sådan set også bare gå ind på hjemmesiden, der hedder kahoot.it. Uanset hvad du vælger at bruge, så skal du bruge et 7-cifret nummer for at komme ind på quizzen. Og det 7-cifret nummer er 388-6632. Når du har indtastet det 7-cifret nummer, så bliver du bedt om at indtaste et navn. Det navn fremgår af skærmen her, som du kan se bagefter. Så i dag, i den her lørdag, tror jeg ikke, jeg kan nå at læse alle spørgsmålene op, eller alle deltagerne op, men jeg kan til gengæld sige, at når du indtaster dit navn, så kommer det op på skærmen her sammen med Erik, Laura Mus, Blum, FIFA, Lærkedrød, og så gik det lige pludselig rigtig hurtigt. Mathilde Frey, Emil Stabil, Sofie, EL, Emma Ip, August og Gummitarsen og alle de andre. Så kører vi jo quizzen igennem. Jeg stiller de her spørgsmål, du sidder og svarer derhjemme. Og når vi så har fundet de tre, der har flest point i quizzen, så finder vi nogle præmier til dem. Og de præmier, vi finder,
er som altid angivet på vores lydhjul. Så vi har sådan et rigtig sjovt lydhjul her, som vi lige tager frem her. Det ser sådan her ud. Dejlig lykkehjul fra IKEA. Og på det lykkehjul, der har jeg skrevet en masse dejlige præmier. Og det er så de præmier, vi trækker lod om, når vi har fundet de tre vinder. Og på lykkehjul i dag, der står slik, Robux, Harry Potter. Når vi ser Robux, så tror jeg bare, vi vinder gamerpræmier. Det er ret. Jamen, der er forholdsvis mange af. Der er også forholdsvis mange slik felter på lykkehjulet. Så er der noget Harry Potter, fordi det plejer at være rigtig populært hos jer derude. Så er der en masse forskellige Harry Potter merchandise. Og så er der sådan noget med bogen i virkeligheden. Og nogle gange er der også nogle DVD'er. Og så er der faktisk også noget så sindssygt som en pizza. Så det bliver nok et pizzagave på. Så det kan være, at man skal have styr på aftensmaden i aften. Så er det i hvert fald en mulighed at vinde i præmien. Nu må vi se, hvad den lander på. Det er jo helt tilfældigt, hvad det er, at... at der bliver, ja, altså hvor pilen ender hen. Måden du får point på, det er selvfølgelig ved at svare rigtigst og hurtigst på spørgsmålene. Og det er som sagt gummitarsen kvisser i, og de første to spørgsmål, jeg stiller i quizzen i dag, skal I ikke være bekymret om at svare rigtigt eller forkert, fordi det er i virkeligheden bare nogle spørgsmål. Jeg plejer at stille for at varme jeres hænder lidt op, derhjemme på at orientere om, hvor de forskellige svarmuligheder er i quizzen. Så det bruger vi lige til lige at varme lidt op, så vi alle sammen er helt klar til, at quizzen går i gang på alvor. Og så får du simpelthen jo præmier. Du får point efter, hvor hurtigt du svarer, og selvfølgelig om du svarer rigtigt. Og hvis du har flere rigtige svar i træk, så får man også noget bonuspoint for det. Det er den måde, som Kahoot fungerer på, og det synes jeg faktisk er meget fedt. Kender det sikkert fra skolen derude. Ja, så er der lidt praktisk information. Når I nu deltager i quizzen, så er det sådan, at hvis I vinder, hvis I kommer blandt de tre første, eller faktisk i virkeligheden, er det lidt ligegyldigt, om I bliver nummer 1, 2 eller 3. Fordi vi trækker faktisk også noget om alle jer, der deltager om to biografbilletter. Og uanset, man kan sige, hvis man er en af dem, der vinder, så er det ret vigtigt, at man lige tager et screenshot af sin enhed, eller du ved, hvis man sidder på en computer, så tager man lige en mobiltelefon, lige tager et billede af det, sådan så jeg kan se, at du nu er den, der har vundet. Så du tager det her screenshot, og hvis du så bliver annonceret som vinder, så skal du sende det her screenshot ind sammen med en adresse ind til support@manino.dk. Så, og når jeg siger adresse, så mener jeg hjemmeadresse, sådan så vi kan sende præmien hjem til dig. Fordi så har vi mulighed for at give dig præmien. Ja, og det tænker jeg, du sikkert rigtig gerne vil være med til. Godt, jeg skal lige se, om der er nogen, der har stillet spørgsmål, fordi jeg har simpelthen sådan en lille, jeg er så ikke rutineret, at jeg har min selve quizzen her, livestream kørende ved siden af på en iPad. Og så nogle gange, så kigger jeg lige lidt ned i, hvad hedder det, i kommentarfeltet. Og så ser jeg lige, hvad der står, om der er noget, jeg skal svare på. Tina spørger, hvordan kommer man ind på Kahoot-quizzen? Tina, hvis du ikke har fundet ud af det, så går du ind. Jeg kan konstatere, at du har i hvert fald fundet ud af, at jeg sidder her og snakker på en livestream. Så det er super fint. Den måde, du går ind på Kahoot-quizzen, det er, at du bruger den her Kahoot-app, eller du går ind på en internetbrowser, trykker Kahoot IT, og så uanset hvad du vælger at bruge, så skal du bruge det her 7-cifrede nummer, der står oppe i toppen af skærmen, 388-66-32. Jeg har også skrevet det på vores Facebook-begivenhed, så hvis du har fundet os derinde, så står den også derinde. Når du har indtastet det her nummer, så skulle du blive bedt om et navn. Det navn står sikkert sammen med de 91 andre. Måske var det dig, der var Pepsi Max. Hvis det var det, så har du i hvert fald fundet ud af det. Hvis du ikke har fundet ud af det, så skriv lige i chatten alligevel, sådan jeg ved det. Eller så går jeg ud fra, at du er kommet på. Godt, jeg skal lige se, hvad der ellers står. Sandra siger, du hørte den i går, om jeg kan sige koden langsomt. Jeg synes, jeg sagde koden langsomt, Sandra. Så hvis du har mulighed for at lige skrive, om du kom på, så kigger jeg lige
Athena, tror jeg, fik svaret på. Kan jeg spørge, om jeg måske kan lave to forskellige quizzer? Ja, det kunne jeg godt. Det kunne jeg godt. Så skal vi bare lige have Fie, vores quizgenerator, til at lave to forskellige, så vi kører et sæt spørgsmål til offline, og et andet sæt til den her live quiz. Så det tak for input. Det tager vi nok med i næste uge, til næste uges quiz. Det er jo sådan, at vi kører quiz hver uge. Ja, her om lørdag klokken 9. Ja. Det fleste af jer har. Der er i hvert fald mange, der er med den samme skare, der i hvert fald er med uge efter uge. Så det er rigtig fint. Og jo flere vi kan være, jo sjovere bliver det. Og måske er der også flere vilde præmier på spil, hvis man hvis vi bliver rigtig mange. Nu skal I se. Jeg har Sofie med fra Uglegårdsskolen, så har jeg Hjaldorf med fra Balleskolen, og Jens fra Odden Skole i 3. klasse. Jeg har en del fra Uglegårdsskolen. Fortnite all day, all night. 2. klasse, 1. klasse, 5. Okay. Er det sådan, at nogle af quizens deltagere, som har haft mulighed for at øve sig på dagens spørgsmål på forhånd? Det er sådan, at vi har annonceret quizzen på vores Facebook og Instagram, fordi vi kunne konstatere, at det var ikke alle, der havde lyst til at være med på live-quizzen, så vi gav dem muligheden for at orientere sig lidt om spørgsmålene på forhold. Til gengæld så er de sat i fuldstændig vilkårlig rækkefølge, og svarene er i fuldstændig vilkårlig rækkefølge, så man skal stadig lige kunne tænke, okay, hvad var det nu lige, at svaret muligheden på det der var. Jeg kan så sige, at det er relativt få, der har været med i den der offline quiz, kan jeg så lige sige. Så det, jeg tror ikke, det kommer til at have nogen indflydelse på quizzen i dag. Men derfor er det jo også rigtig fint, at I lige kommer med inputtet om, at sørge lige for at lave forskellige spørgsmål. Så det gør vi selvfølgelig næste gang. Sander, du kan ikke finde den på vores app, det skulle du meget gerne gøre, tænker jeg. Er det sådan, at du er abonnent, måske betaler? Fordi uanset om du er på via en skole, eller så burde du i hvert fald have adgang til de 6 bøger, forestiller mig. Hvis du ikke har adgang på via en skole, og dine forældre har et privat abonnement, og adgang til de der 8.000 bøger, så står den, altså uanset hvor du går hen, så burde det være den første ligesom sektion, der står i biblioteket. Der står et eller andet med at læse de her 6 bøger gratis via skolenet. Og det er så der, hvor den står i den liste. Okay, din skole betaler. Så burde du have... Ja, det er lidt afhængig af... om vi er med på kampagnen eller ej. Nå, anyways. Ellers kan du altså købe et privat medlemskab. Det kan man, selvom man har skoleadgang, så kan man faktisk tilkøbe 8.000 bøger ved siden af, hvis man synes, at biblioteket er for lille. Så kan man faktisk godt købe en masse forskellige bøger, der er så også i vidt forskellige sværhedsgrader, så hvis man er lige startet med at læse, så er der 500 bøger om det, og hvis man er super god til at læse, så er der også 500 bøger om det, og så er der 6.000 bøger indimellem. Så det er rigtig godt. Jeg kan se, at der er efterspørgsel, efter vi starter quizzen, så det vil jeg selvfølgelig gøre. Velkommen til alle 114. Er I klar til at quizze, så starter jeg quizzen nu! Det vil sige, lige når jeg lige har trykket på knap her. Ja. Start roligt, Albert. Jo, roligt, Albert. Okay, jeg starter quizzen nu. Husk, de to første spørgsmål er opvarmningsspørgsmål, og det første spørgsmål kommer her. Lad os prøve at se. Første spørgsmål i quizzen. Ingen rigtige og forkerte svar. Hvad synes du om bogen? Synes du, at den var rød kedelig, blå dårlig, gul god eller grøn sjov? Og jeg kan sige, personligt synes jeg, at den er vanvittig sjov. Og den er også lavet som film og teaterstykke og alt muligt andet. Så det er en god gammel klassiker, som jeg også læste dengang jeg var barn.
Nå, vi skal lige have de sidste spørgsmål ind. I får 60 sekunder til at svare på hvert spørgsmål, og så stopper den jo bare, hvad kan man sige, når I alle sammen er færdige med at svare, så stopper den ligesom. Ja, så går den videre til det her, hvor vi kan se resultater. Så det er ikke altid, at man har 60 sekunder. Det er, man har lige snart. Man har op til 60 sekunder til at svare på spørgsmålet. Ja. I synes overvejende, at den var sjov og god. Kun et par enkelte, der synes, den var dårlig og kedelig. Og alle, som jeg siger, alle svar er rigtige svar. Der er, vi skal ikke gøre os til dommer om, hvad I skal synes om bogen derude. Så jeg er glad for, at I overvejende synes, at den var god. Så har vi jo valgt den rigtige bog, kan man sige, til prisen. Så kommer næste spørgsmål, og det er heller ikke noget, der tæller quizzen, fordi det er spørgsmålet om, har du, ja, det er det første gang, du er med til en Kahoot med Maneno, ja eller nej? Det burde være relativt simpelt. Husk, der er ikke en point på højkant, ingen rigtig og forkert svar. Okay. Game claim, du sidder på YouTube på computeren og Kahoot på telefonen. Du kan, hvis du har en iPad, og lige om lidt, forhåbentlig i næste uge, og så kommer det også ud på Android, men så er der faktisk sådan et banner inde i appen, man kan klikke på, og så er der både et lille billede af mig, der sidder og snakker ind i din, på den her YouTube-kanal, og så har du selv quizzen ned. Så det kunne også være en mulighed. Okay, sidder på PT, så er det... Så er det selvfølgelig lidt svært. Det kunne være, at vi skulle lave sådan. Det kunne bare være, at vi skulle på hjemmesiden. Måske havde sådan en... Det var faktisk en meget god idé. Så kunne vi samle det hele. Det er lige overvejet. Godt. Det er... Vi har faktisk 70 nye med til Kahoot i dag. Velkommen til alle jer 70. Og jer 56, som ikke er med for første gang. Dejligt at se jer tilbage igen. Og uanset om du er med for første gang, eller om du har været med mange gange, så starter quizzen lige præcis nu. Og det betyder, at det nu det tæller, at du svarer rigtigt, og helst gerne så hurtigt som muligt, men ikke sidder og stresser over det. Uanset om du svarer rigtigt eller forkert på spørgsmålet, så har du altid muligheden for at vinde, fordi vi jo trækker noget blandt alle, der deltager. Så selvom du ligger nede på plads nummer 100 eller 70, så kan du stadig vinde, uanset om du ikke ligger i top 3 eller ej. Godt. Nu tror jeg, at alle er med på reglerne, og det betyder, at nu kommer første spørgsmål i quizzen, og det kommer her. Hvad gør de store drenge i skolen? Hjælper de Ivan, så skal du svare rød. Råber de af Ivan, så skal du svare blå. Giver de Ivan buksevand, så skal du svare gul. Eller leger de med Ivan, så skal du svare grøn. Så hvad gør de store drenge i skolen? Hjælper de, råber de, giver de Ivan buksevand, eller leger de med Ivan? Ja, men Tina, det er også spørgsmål nummer 3, men det er, hvad hedder det, de første to spørgsmål var opvarmningsspørgsmål. Så det er derfor, det står som spørgsmål nummer 3. Tina, det håber jeg var nogenlunde. De første to spørgsmål har bare ikke talt i quizzen. Så jeg håber, det giver nogenlunde mening. De store drenge giver selvfølgelig Ivan buksevand, og det var i 110, der var nogen rimelig med på. Lad os prøve at se, hvem der var hurtigst til at svare. Det var Frej the best, og så har vi, hvad hedder sådan noget, en forundret smiley og en glad smiley, og et mål, pokkemål måske, på andenpladsen. Det bliver svært at sige, hvis du bliver ved med at være på andenpladsen. Så kalder du bare smiley drengen eller pigen, smiley personen bliver det. Så har vi Krille på en tredjeplads, Ian på en tredjeplads, og Kalle Star Wars på en femteplads. Godt, vi går videre til næste spørgsmål. Det er quizzen, det kommer her. Hvad gør Ivans mor ved drilleriet? Gør hun ingenting, så skal du svare rød. Skælder hun skolen ud, så skal du svare blå. Roser hun Ivan, så skal du svare gul. Eller skælder hun simpelthen drengene ud, så skal du svare grøn. Hvad gør Ivans mor ved drilleriet?
Jamen, det er også, Tina, det er også spørgsmål nummer 4, vi er på. Fordi at de første to spørgsmål var, hvad hedder det, opvarmningsspørgsmål. Det de angik som spørgsmål i quizzen, de tager ligge med i pointene, fordi man fik 0 point for dem. Jeg håber, det er nogenlunde klar, Tina. Hvis I oplever en forsinkelse på, det kan jeg lige sige, hvis I synes, at spørgsmålene kommer lidt langsommere på YouTube-kanalen, end den gør i jeres app, I sidder og svarer på, så er det familie, fordi I ser med via YouTube. Og på YouTube, der er jeg også på via YouTube her på YouTube-appen. Der er nede i bunden af skærmen, er der sådan lidt som en rød pil, eller en rød prik. Hvis man trækker den helt så langt til højre som muligt, så er man sikker på, at man ser det nyeste. Så det vil sige, at hvis jeg sidder her og siger noget, så hvis jeg havde lyd på, så ville du høre, at... Så hvis nu jeg siger hej, så går der... Så hvis nu jeg siger hej... Der gik til at være 4 sekunder, før jeg sagde hej, til det kom ud. Så hvis I oplever, at der er mere end 4 sekunder... Ja, nu skal vi skrue det op. Hvis I oplever, at der er mere end 4 sekunder forsinkelse, så kan man altså komme udenop det på den der måde. Tilbage til quizzen. Ivans mor gør ingenting med drilleriet. Og derfor er det svaret det rigtige svar. Og den, der var hurtigst, det var ikke længere fra the best. Det var Smiley-personen på en førsteplads. Vi har Malle på en anden plads. Så har vi Krille op på en tredjeplads. Vi har Ian på en fjerdeplads. Og vi fik vinderen ind på en femteplads. Lad os prøve at gå videre til næste spørgsmål. Den kommer her. Spørgsmålet er, hvad ser du på dette billede? Jeg afslører billedet lidt efter lidt. Du skal fortælle mig, er det Ivans far, Ivans mor, Ivan eller Ivans lærer, vi ser på spillet her. Vi afslører det lidt efter lidt. Du fortæller mig, hvem der er på billedet. Og det er, hvilken person der er på billedet. Er det Ivans far, Ivans mor, Ivan selv eller Ivans lærer? Og han står ved siden af en cykel, kan jeg sige. Eller hun står ved siden af en cykel. En eller anden står ved siden af en cykel. Matti, jeg kan lige se, jeg ved faktisk ikke, om jeg kan blokere dig. Man skal være opmærksom på, jeg blokerer lige brugeren. Hvis man ikke kan skrive ordentligt i chatten, så bliver man altså udelukket, kan jeg bare lige sige. Godt, Ivan var på billedet her. Og det var 106 svaret rigtigt. Dem, der var hurtigst, var ikke længere smiley-personen. Det var Malle, der lige pludselig var hurtigst. Så Malle op på en førsteplads, smiley-personen på en anden plads, Krille på en tredjeplads, Ian på en fjerdeplads, så fik vi Oliver op på en femteplads. Så lad os prøve at se, hvad der sker på næste spørgsmål. Spørgsmålet er, hvad synes Ivan om at læse? Synes han, det er sjovt? Så skal du svare rød. Synes han, det er nemt? Så skal du svare blå. Elsker han det? Så skal du svare gul. Eller synes han bare, det er mega svært, så skal du svare grøn. Så hvad synes Ivan om at læse? Ja, man kan i hvert fald se, at han bogstaven danser lidt på siden her på bogen. Ja, det kan jo godt være, at... Det har jeg i hvert fald læst mig til, og jeg har ikke prøvet det selv, men hvis man er ordblind, så er det nogle gange sådan, man ser siden. Så man kan godt forstå, hvis man, nu er det godt at afsløre, som Ivan synes, at det er svært at læse, så er det ikke så mærkeligt. For det synes jeg faktisk også ville være enormt svært at læse. Så man forstår det godt. Ja! Det er rigtigt svar, var det er svært, og det fik jeg lige til side lidt til sidst, så 110 svarede rigtigt. Lad os prøve at se, hvem der var hurtigst. Det er stadig Malle på en første plads, så har vi Smiley-personen på en anden plads, vi har Krille på en tredje plads, Ian på en fjerde plads, og Oliver på en femte plads. Og tillykke til HRJ, der har en streak på 6 rigtige svar i træk. Må det ikke de 5 øverste også har det? Det tror jeg på. Nå.
Vi går videre til spørgsmål. Næste spørgsmål, spørgsmål nummer 7. Flere rigtige svar. Og det her tæller ikke med i quizzen, skal jeg lige sige. Men du skal fortælle mig, hvad synes du om at læse? Synes du, det er nemt, så skal du svare rød. Synes du, det er svært, ligesom Ivan, så skal du svare blå. Elsker du det, så skal du svare gul. Eller hader du det, så skal du svare grøn. Og man skal, det er vigtigt her, at man er fuldstændig ærlig. Så man må godt synes, at det er nemt. Og man må også godt synes, det er svært. Alle svar er accepteret. Der er ikke noget, og jeg skal lige se, man får ikke point for det her i quizzen. Men det var bare lige, jeg tænkte, vi vil lige bringe det tilbage til jer også. Vi har jo fortalt, hvordan Ivan havde det med at læse. Så hvordan har du det med at læse? Lad os prøve at se. I handlingen synes det er let og elsker det. Det er måske nogle af det samme, der elsker det. Så har vi cirka en tredjedel, der synes det er svært. Og så har vi 20%, der hader det. Og man kan jo godt forstå, hvis det er svært, så kan man godt forstå, at man ikke er så glad for det. Det kan også være, at man ikke synes, det er lige så sjovt som at spille, alle mulige spil og se YouTube og sådan noget. Det er jo en lidt anden form for underholdning, men til gengæld er den rigtig god for jer. Og derfor vi laver sådan noget som det her, fordi det er med til at give, det er faktisk bevist, at det sænker lidt, hvor stresset og hvor svært man synes, verden er, så kan man nogle gange fordybe sig på. Så derfor så... Så er det, dejligt, at der er så mange, der elsker det. Og jeg, der ikke elsker det, prøv. Jeg håber, at noget af det, vi gør med Maleno, er med til måske at få jer til at synes, at det kan være lidt sjovere, fordi man kan se meningen med det, eller vi måske gør det lettere at læse. Det håber jeg i hvert fald, at den opfattelse, du har derude. Hvis ikke, og du har nogle gode idéer til det, så må du gerne skrive til os, hvordan vi kan gøre det endnu bedre. Så ingen ændringer i... Sandra spørger, vi har jo tidligere i quizzen kørt faktisk med forfatteren, der var på quizzen, var medvært, og det kan man af gode grunde ikke med Ulelund Kirkegaard, men jeg vil godt, det er noget vi arbejder på, kan man sige, og jeg tror at nogle af de næste quizzer, vi kører her, håber jeg på, at vi kan få forfatterne med som medvært på quizzen. Men hold øje med det, det skal vi nok annoncere, både via vores Facebook og Instagram side. Godt. Næste spørgsmål i quizzen er, hvad sker der med Ivan, når han har gymnastik? Får han en forstuvet fod, så skal du svare rød. Får han en brækket arm, så skal du svare blå. Får han næsebrød, så skal du svare gul. Eller får han simpelthen en hjernerystelse, så skal du svare grøn. Så hvad sker der med Ivan, når han har gymnastik? Nå, sandt, at du spørger, hvordan man gør. Jamen, man bruger et specielt værktøj til et specielt program. Så sidder de på deres computer, og jeg sidder på min computer, og så kan man, der kan man være på den samme livestream. Jeg bruger et værktøj, der hedder StreamYard, kan jeg sige. Så hvis du selv vil kaste dig ud i det, så er det noget, der hedder StreamYard. Jeg kan lige skrive det til dig. StreamYard.com. Så se lige streamen igen, eller se lige, videoen igen, hvis du vil have den præcis adresse. Godt. Ivan får selvfølgelig næseblod, når han har gymnastik. Så næseblod var det svar, jeg var ude efter. Og der fik vi simpelthen smiley-personen op på en 4-plads. 1 point foran Malle. Så har vi 6 point bagefter på en del tredjeplads, Krille og Ian, men Krille er åbenbart har været lidt hurtigere måske til at svare, derfor er på en tredjeplads, Ian på en fjerdeplads, Oliver ned på en, eller stadigvæk på en femteplads. Vi prøver at køre videre til næste spørgsmål, det kommer her. Hvad øver Ivan sig på? Øver han sig på hockey, så skal du svare rød. Øver han sig på badminton, så skal du svare gul.
øver han sig på fodbold, så skal du, nej, badminton, det blev undskyld. Øver han på fodbold, så skal du svare gul, og øver han sig på basketball, så skal du svare grøn. Så hvad øver Ivan sig på? Hockey, badminton, fodbold eller basketball? Og hvis jeg ikke husker meget galt, er det så ikke hans far, der måske gerne måske presser ham lidt? Det ved jeg ikke. Det synes jeg ikke husker noget om, som jeg lige husker. Hockey, badminton, fodbold eller basketball, 2 sekunder tilbage til at svare i. Det rigtige svar var, det jeg var ude efter, var svaret, der hedder. Ej. Fodbold. Fodbold var det rigtige svar. Og hvem var hurtigst? Ej, Malle, lige et mikrosekund foran, så du kom tilbage på førstepladsen. Smiley personen ned på en anden plads, 1 point bagefter, så har vi Oliver op på en tredje plads. Du fik gode point der, Oliver. Så har vi Krilla og Ian på en på en fjerde og en femte plads. Og prøv lige at se her, der er 14 point mellem Ian og Malle på en første og en femte plads. Og jeg er sikker på, at jeg der ligger måske i top 10 også ligger inden for relativt få point. Det er kun et forkert svar, der gør måske, at vi får nye personer på top 5. Lad os prøve at se på næste spørgsmål. Det kan være, at det ændrer sig der. Det 10. spørgsmål er ikke noget, der giver point i quizzen, men et spørgsmål om, hvilken sport kan du godt lide? Nu ved vi, Ivan skulle spille fodbold. Måske ikke, fordi han synes, at det er det sjoveste i verden. Han synes måske i virkeligheden, at det er lidt svært. Men derfor får han alligevel gået til det. Og men hvilken sport kan du godt lide? Jeg håber, nu vil jeg sige, jeg håber de fleste af dem, de fleste af jer siger håndbold, fordi vi har jo en håndboldkamp i morgen, hvor Danmark simpelthen skal spille med om førstepladsen til VM. Vi spiller jo finale i morgen, 17.30. Den skal jeg i hvert fald se. Så jeg vil sige, jeg kan godt lide håndbold. Og man kan sige, det behøver ikke at være en sport, du kan lide at deltage i. Det kan også være bare en sport, du godt kan lide at se. Men hvilken sport kan du godt lide? Jeg gætter på, at den blå, den store blå kasse her, er fodbold. Men jeg ved det ikke. Det kunne også være håndbold. Jeg tror, det er fodbold. Mit gæt er, at det er fodbold. Så har vi sådan en meget stor blanding. Det er meget fedt, at der er ret delte mening om det. Okay, Sofie, hun sagde håndbold. Det synes jeg også er et rigtig godt bud, specielt. Hvad kan man sige? Det er i hvert fald meget op i tiden. Og noget, som jeg går meget op i lige i de her dage. Jeg vil sige, jeg ved ikke, hvordan I havde det, men jer, der så kampen i går, men jeg vil sige, jeg sad næsten og håbede lidt på et drama, som det, der var i kvartfinalen. Der sad sådan lidt, ej, det kunne egentlig være meget fedt, fordi det var ret fedt, den der spænding, der var, det vi sad og bølgede frem og tilbage. Så på en måde, så ville jeg gerne have, at jeg vil gerne have, at Danmark vandt til sidst, men jeg vil også gerne have, at, der var, at den der spænding, der var, at den bare blev trukket ud, og det blev endnu vildere. Nå, okay. Fodbold var ikke overraskende for mig, det store. Så har vi svømning relativt højt også. Det er alligevel rimelig vildt. Den havde jeg ikke gættet. Den har jeg ikke set komme. Håndbold er vel på en tredje plads måske. Gymnastik er også højt. Nej, dans er måske i virkeligheden på niveau med svømning. Så fodbold, svømning, dans, håndbold. Og så skal jeg lige se, om der er nogle vilde ting. Selvforsvar, det kender jeg også. Billiard. Kage. Jeg kender ikke lige kagesporten. Men det kan være, jeg skal til at kigge på den i weekenden. MKP dans, bands, dans, ballet, zumba, håndbold, alle typer sport, det er også fedt. Skiskydning, den er alligevel også, den er lidt vild. Den, det hører jeg heller ikke så tit. Nå, fedt.
Lad os gå videre til quizzen. Og noget, der tæller i quizzen, det er nemlig næste spørgsmål. Hvilken mand kan Ivans far godt lide? Kan han godt lide James Bond? Kan han godt lide Rambo, Superman eller Tarzan? James Bond, det er rød. Rambo er blå. Superman er gul. Og Tarzan er grøn. Hvis I ikke kender James Bond og Rambo, det er ikke sikkert, at I kender Rambo. I kender måske James Bond. Rambo er ikke sikkert, at I kender. Nå, men så kan jeg sige, at det kan jeg godt afsløre, det er ikke Rambo. Så det er enten James Bond, Superman eller Tarzan. Fedt er Sofia og Ellen. Vi har en god dialog kørende. Eller måske er det primært Sofie. Ja, okay. Jeg kan sige, at Sofie spørger Ellen, prøver at få Ellen til at svare på, om det er hende, der er fra Uglegårdsskolen. Så hvis du kan svare eller nikke, så, så kan det være, at Sofie hun får fat i det. Tarzan er lige præcis den mand, som Ivans far rigtig godt kan lide. Han er jo den sejeste Tarzan, og det var I fleste af jer enige om. Vi fik igen en lige en split rundt på 1'eren og 2'eren. Vi har simpelthen sådan en smiley-person lige pludselig fik lagt sig godt fra på Malle, 9 point foran nu den her gang. Malle på en anden plads, så har vi fået Krille lige en my foran Ian. Så det er 4-5. pladsen. Oliver stadig på en 5. plads, 20 point mellem nummer 1 og nummer 5. Det er det, jeg kan se lige nu. Lad os lige prøve at se på næste spørgsmål. Hvad sker der der? Næste spørgsmål kommer her. Hvem finder på navnet Gummitarzan? Er det Ivans far? Så skal du svare rød. Er det Ivans skolelærer? Så skal du svare blå. Er det Ivans mor? Så skal du svare gul. Eller er det de store drenge? Så skal du svare grøn. Hvem siger, du er sådan en rigtig Gummitarzan? Ivans far, Ivans skolelærer, Ivans mor. Eller de store drenge. Hvis det var Ivans mor, så ville du nok sige, du er sådan en rigtig Gummitarzan. Nå. Hvem finder på navnet Gummitarzan? Ivans far, Ivans skolelærer, Ivans mor eller de store drenge? Og hvis du lige kommer ind på quizzen nu, og du tænker, ah, det var spørgsmål nummer 12 ud af 15, jeg er da lidt for sent ude, så kan du stadig nå at være med, fordi du kan indtaste, gå ind på KU.it, indtaste pinkoden 388-66-32, og så er du faktisk stadigvæk med i lodtrækningen om 2 blue-appler. Så kan man sige, så lidt kan man være heldig at komme til det. Det er simpelthen Ivans far, der finder på, på navnet Gummitarzan, og ikke de store drenge, som nogle af jer synes. Der var sådan en, der hoppede på min morparodi der med Ivans mor. Det er simpelthen Ivans far, som er det rigtige svar. Og lad os prøve at se. Vi har stadig Smiley-personen på den første plads, Malle på den anden plads, Krille Ian og Oliver på de næste pladser. Lad os prøve at se, næste spørgsmål kommer her. Puslespil. Puslespillet er der dobbelt point på. Det betyder, at du skal sætte de her forskellige svarmuligheder i den rigtige rækkefølge. Du skal fortælle, hvad siger Ivan til sin far. Lige nu står der, hvis man bare læser det op på skærmen, så står der fra gren til gren at svinge mig ikke lyst til, jeg har overhovedet. Det er nok ikke det rigtige svar. Så hvis nu det rigtige svar måske startede med, jeg har overhovedet, så skal man sørge for at sætte grøn først. Så skal man sætte den næste farve i sætningen hen på den næste plads. Den tredje og den fjerde. Så man får sådan en svar rækkefølge. Så hvis man siger, hvis nu man sagde, jeg har overhovedet fra gren til gren at svinge mig ikke lyst til. Altså når man svarer grøn, rød, blå, gul. Så hvis man synes, det er det rigtige svar, så sætter man det rette rækkefølge. Så skal man huske at trykke på K udråbstegn. Fordi ellers så registrerer man ikke svaret. Okay, alligevel overraskende, at 92% havde den her rigtige. Jeg vil sige, normalt når vi laver de her puslespils svar, så er det, så ser jeg normalt, så er det sådan noget 77, der har den rigtige, 23 forkert. I dag havde vi 92%, der fik den helt rigtig. 8% havde den forkert.
Det rigtige svar var selvfølgelig, Ivan siger følgende til sin far: jeg har overhovedet ikke lyst til at svinge mig fra gren til gren. Det var det, jeg var ude efter. Og hvem var hurtigst og rigtigst, de får selvfølgelig endnu flere point. Og lad os prøve at se, om det betød. Ja, det var det, jeg sagde, det kunne ændre sig her. Hvem var det? Det var Malle. Du røg ned på en fjerdeplads her, fordi at du simpelthen havde Smiley-personen, der var stadig en af de hurtigste. Så har vi Krille, Ian og Oliver rykket alt sammen en plads opad. Så vi har dem på en anden, tredje og fjerdeplads. Malle ned på en femteplads. Lad os prøve at gå videre til næste spørgsmål. Det kommer her. Spørgsmål nummer 14. Hvor cykler Ivan hen? Cykler han ind i en hund, så skal du svare rød. Cykler han i havet, så skal du svare blå. Cykler han ind i et hus, så skal du svare gul. Eller cykler han ind i en busk, så skal du svare grøn. Så hvor er det, Ivan cykler hen? Man kan måske diskutere, om han cykler hen ind i en hund, om det er at cykle hen til noget. Men det er i hvert fald en svarmulighed. Hvor cykler Ivan hen? Ind i en hund, i havet, ind i et hus, eller ind i en busk? Ja. Han cykler simpelthen i havet, og det var under 5, sagde jeg. Der var 13, der mente, han cyklede ind i en busk. Det var ikke Ivan i hvert fald, han cykler i havet. Så det var det svar, jeg var ude efter. Og lad os prøve at se. Det gjorde ikke nogen forskel i stillingen. Vi har stadig Smiley-personen på en førsteplads. Krille, Ian, Oliver og Malle på de næste pladser. Vi går videre til spørgsmål. Det sidste spørgsmål i quizzen i dag. Og der er flere rigtige svar. Har du læst resten af Gummitarsen? Jeg kan sige, det tæller ikke med i quizzen, så vi har faktisk måske allerede fundet vinderen af quizzen, men lad os lige alligevel høre, om du har læst resten af Gummitarsen. For længst, rød, ikke endnu, blå. Sander, jeg tænker, i forhold til det der livestream og din kusine, du skal bare bruge det der ben om og bruge det der værktøj, der hedder StreamYard. Hvis hun er vant til at streame, så kan du altid gense videoen og lige se, hvad jeg svarede på, hvad hedder det, eller hvad jeg sagde, hvordan du stavede til det der værktøj. Men så kan du altid gense videoen her. Nå, har du læst resten af Gummitarsan for længst? Ikke endnu. Det er det, jeg er ude efter at høre. Nu skal du læse hele bogen. Vi skulle kun læse afsnit 1-4, kan jeg sige. Så hvis du har læst hele bogen, så er det bare fint. For længst, siger 84, og 42 siger ikke endnu. Så har jeg jo heldigvis en god, hvad hedder det, aktivitet resten af weekenden. Nemlig at læse resten af Gummitarsan. Og lad os lige prøve at se, hvordan punktet så. Fordi på en tredjeplads fik vi simpelthen Ian. Ian, du endte på en tredjeplads. På en anden plads endte Krille. Og på en førsteplads var det Smiley-personen, som jeg ikke husker, hvis jeg husker det rigtigt. Så Ian, Krille og Smiley-person, som jeg prøvede at forklare indledningsvis, så skal I jo tage et screenshot nu. Skynd jer at tage, så jeg kan se, at I er den, I er. Så skal I sende det her screenshot på support, så ikke min nu.dk. Det skriver lige i chatten. Support. Snabbala. Snabbala. Maneno. .dk. Så der sender I simpelthen screenshotet afsted til sammen med en adresse. Og nu skal vi finde ud af, hvad I har vundet, fordi vi tager lige løbehjulet i spil. Jeg går lige tilbage her. Jeg tager lykkehjulet i spil, og så drejer jeg lige en gang. Det er ikke sikkert, at man kan se, hvad der står. Det gør jeg heller ikke så meget. Det er også mere for syns skyld. Vi har
på en... okay. Jeg vil sige, at Ian, du har vundet Gravitrax. Så du har vundet sådan noget Gravitrax. Sådan noget, man kan... Sådan nogle, er det ikke sådan nogle, hvad hedder det, magnetiske ting, man kan sætte sammen, og så kan man bygge alt, hvor det er spændende. Så det skulle gerne være på vej til dig, hvis du sender et screenshot af en adresse, eller så ved jeg ikke, hvor jeg skal sende det. Så beholder du det bare selv. Nå. Så har vi Grin. Hvad har du vundet? Du har vundet... Krille, du har vundet Lego. Så der er noget Lego på vej til dig. Du skal bare igen, ligesom de andre, screenshot alt det der support-snak, hvad med Lego. Så får vi samlet op der og sende sammen en adresse, vi skal sende det til. Og smiley-personen, jeg er lidt spændt på at se, hvad der gemmer sig bag, om det er en dreng eller en pige. Men lad os prøve at se, hvad du har vundet. Du har vundet Robux-stone. Men det er sådan nogle ja, virtuelle coins til, om man spiller Robux eller Fortnite eller hvad man vil. Det er meget fint, hvis du lige gider at skrive, hvis du er sådan en gamer-person. Så bare skriv, hvad det er, at, at du spiller. Så prøver vi at finde nogle coins til det. Ellers så bliver det formentlig, hvis du ikke spiller nogle spil, så bliver det nok bare måske et iTunes gavekort forestår dig. Men send en mail til os med at lige dokumentere, at du har vundet klippen. Og så kører vi derfra. Så skal vi finde ud af, hvem har vundet 2 biografbilletter. Og jeg ved godt, at I ikke kan komme i biografen. Og det kan I formentlig, forhåbentlig 1. marts, kan vi håbe på, alle sammen. Det gælder selvfølgelig indtil 1. marts, det giver sig selv. Men ikke desto mindre, så skal vi have fundet 2 vinder. Og det plejer jeg at gøre på den måde, at jeg lige skifter en scene, sådan så jeg lige sidder sådan her. Nu sidder jeg godt nok inde i Ottos stue. Det var fordi, vi havde quiz sidste uge i Otto Agnesrum. Og så er det sådan, at jeg lige afslutter quizzen her, så kan jeg nemlig se alle jer, der har været med. Og Clara spørger, om man godt kan få en anden præmie, hvis man ikke leger med Lego. Det kan man nok godt. Så hvis du har et godt forslag, så ellers kører vi bare slik, tror jeg. Det plejer at være sådan en god ting, som alle kan, hvad hedder det, kan bruge. Men jeg skulle finde en vinder af 2 biografbilletter, og jeg plejer at gøre det, at jeg lukker øjnene. Og så har jeg sådan hele listen af alle jer, der har deltaget. Jeg skal lige få den helt ud, fordi der er ret mange i dag. Det er rigtig fint. Men det betyder også, at jeg får sådan helt langt... Jeg kan sige, det, der sker på min skærm, det er, at jeg folder listen ud af alle deltagere. Og så lukker jeg øjnene lige om lidt, når jeg folder den ud. Og så lukker jeg øjnene, og så kører jeg musen lidt op og lidt ned. Og så skal I derhjemme i stolen sidde og sige, hvornår jeg skal stoppe. Og når I så råber det så højt, så jeg kan høre det her, hvor jeg ser det, så stopper jeg selvfølgelig min mus. Og så den, der står navnet ud fra, det er så den, der har vundet de 2 biografbilletter. Så helt tilfældigt bliver det. Og jeg starter med at scrolle op og ned nu. Og så skal du bare sige stop. Råb højt. Det skal være højere, ellers så kan jeg ikke høre det. Ah, der hørte jeg. Og jeg sluttede på... Jeg sluttede simpelthen på P-tærte. P-tærte, du har vundet 2 biografbilletter. Tillykke med det, P-tærte. Så P-tærte, du skal også, hvad hedder det, sende en screenshot, hvor jeg kan se, at du har været P-tærte. Og så skal du sende den til support@menino.dk. Så tror jeg, at det var det. Så kan jeg sige til sidst, så holder vi selvfølgelig quiz igen næste uge. Og jeg ved godt, jeg kom vist til at sige i sidste uge, at det var Android, vi sidder i den her uge. Så jeg håber, det ser i hvert fald ud som om, jeg har fået ud af, at det ikke var Android alligevel. Så jeg vil lade være med at kaste mig ud i og fortælle, hvad det er, vi quizzer i næste uge, fordi nogle gange så tager jeg fejl. Og det kan jo ske for alle mennesker. Den måde, som du kan finde ud af, hvad vi quizzer på i næste uge, det er dels, så er vi selvfølgelig på Facebook og Instagram og annoncerer, hvilken bog det er. Og vi annoncerer det faktisk også via sådan nogle app-notifikationer, og inde i appen, der skulle du gerne kunne se et banner med, hvad der er ugens bog. Så det vil du kunne se fra mandag af.
Så vil jeg sige, at så prøver vi at køre to quizzer ud. Så hvis du ikke har lyst, hvis du ikke har tid, for eksempel næste lørdag til at sidde klar kl. 9, så kører der en quiz, som der er sådan to. Lige nu er der to banner ind i appen, specielt hvis du har en iPad eller iOS. Så er der et banner med quiz, med et quizlink, hvor der bare står quiz på, og det andet banner står der Kahoot quiz lørdag den 29.30. i første, hvad dato det nu er i dag, kl. 9. Så der er ligesom to forskellige indgangsvinkler. Den ene, der hvor der bare står quiz, når man klikker på den, så kommer man ind i en sådan en Kahoot quiz, som man kan tage på det tidspunkt, man nu synes, man har lyst til at tage quizzen på. Den vil jeg satte på, at vi får ud mandag, så at man egentlig kan quizze i den hele uge, hvis man har lyst til det. Så der finder vi én vinder. Så kører vi altid vores live quiz lørdag. Det bliver så i et samme bog, men måske lige lidt andre spørgsmål, lidt andre svarmuligheder, sådan så man ikke nødvendigvis har så stor fordel af at have været med i den der, man kan tage, når man har lyst, quiz. Så der er altså, man kan sige, der er mulighed for at være med i quiz på to forskellige måder. Og den der, jeg vil sige, hvis du ikke har en iPad, og du ikke har sådan en banner inde i appen, så kan du også bare følge vores Facebook- og Instagram-side, fordi der annoncerer vi det også. Så det kan være en god idé, hvis du ikke lige ved det. Jeg mener, at det, hvis I gider at hænge på, så kan jeg godt lige undersøge, hvis I lige, fordi jeg har faktisk listen liggende på min telefon. Så jeg kan faktisk godt allerede nu sige til jer, hvad det er, at vi skal se. Og så sørger jeg for, at jeg læser det rigtigt i dag. Så jeg går lige ind her i min Kahoot-liste. Og så kan jeg se. Quizzen, den... Nå, jeg skal prøve at se her. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt tv inde, når der er en, der sidder og kigger ned i en skærm. Det skriver. Nå, jeg kan sige, at det er Antboy. Så det er i næste uge. Er det Antboy nummer 1, I skal læse. Og den er forholdsvis lang, så jeg kan så ikke sige, om det lige bliver kapitel 1-4, eller hvad det er, fordi I skal regne med, at det cirka, vi prøver at håndtere det sådan, at man kan læse det på cirka 20-30 minutter. 20 minutter er nok det maks antal. Så det er formentlig 10-20 sider, du skal læse, de første 10-20 sider af Antboy 1, du skal læse, så tror jeg, du er meget godt kørende i forhold til den quiz, vi i hvert fald kører igen. Og hvis du synes, den er super fin, så læser du selvfølgelig bare hele bogen igen. Så og jeg vil prøve at se, om jeg kan få Antboys forfatter til at være med i quizzen i næste uge. Det håber jeg lidt på, men det finder jeg ud af. Det er ikke sikkert, at det lykkes. Jeg krydser fingre, jeg spørger ham, og så håber jeg på, at han har tid og lyst til at deltage i vores quiz. Så med det vil jeg bare ønske jer rigtig god lørdag, og glæder mig til at pisse med jer igen. Hvis du synes, det var rigtig sjovt, så giv lige videoen et like på YouTube, så jeg ved, at I kunne lide det. Og I må også rigtig gerne abonnere på kanalen selvfølgelig. Det har jeg lært, at man skal se på, jeg siger på alle de der YouTuber der. Abonner på vores kanal, fordi så bliver du notificeret om, når der kommer nye quizzer. Og det kan være, det er, at du synes, det har været super fint, fordi så kan du være med i dag. Så jeg vil ønske dig rigtig god lørdag formiddag og resten af din weekend. Håber du får en rigtig dejlig dag, og så håber jeg at se jer igen næste lørdag. Ja, det var alt for nu. Hej.